Velkommen tilbage til part 4, hvordan man smadrer en LG. Og nu har jeg taget en kniv, og jeg har lagt LG'en ned i den her kasse. Og nu stikker jeg kniven ned i, og så prøver at se, om jeg kan ramme den. Lad os prøve at få det her i. Jo, der er kun huller i. Lad os prøve igen. Det er ikke der, hvor jeg skal ramme, har jeg fundet ud af. Lad os prøve at åbne. Det er godt nok. Der er kommet mange flere huller i nu. Lad os prøve igen. Så lad os prøve igen. Lad os prøve at kigge ned i papkassen her. Og så lige prøve at se, hvad der er sket dernede. Om der overhovedet er sket noget. Der er coveret frem. Der er sket noget med opladeren. Nej. Der er sket noget med den der. Nej, der er ikke sket noget med nogen af tingene. Der er kun sket noget med telefonen. Der kommer mange flere ting i. Altså, huller i. Så lad os prøve at se her. Jeg har det der lille kamera deroppe. Den kan ikke engang holde sig op nu. Så meget mere stykker. Nå, men lad os prøve at lægge CD'en ovenpå. Der er ikke sket noget med CD'en. Nu gider jeg ikke mere. Det er kedeligt nu. Men jeg laver en video snart igen. Vær klar til part 5. Ellers er det part 7, hvor vi skyder den ned i min pistol.